Så er det ved at være Dansk Top Quiz-tid med Claus. Nu har vi filmet Claus i tusindvis af timer. Klokken den er 10 over midnat. Og nu synes vi, det er på tide at vise lidt herinde fra vognen, hvad det er, sådan, vi gør for at holde Claus vågen her på disse sene timer. Vi skal tænke på, at manden sover vel 4 timer i alt i løbet af døgnet. Kører på cykel resten af tiden, så han er ved at være en anelse brugt på de her mørke timer. Hvad så, er du klar? Nu er det Dansk Top Quiz-tid. Du ser frisk ud. Nu skal du høre, vi har fundet 20 numre. Kan vi lige få armen i vejret, Claus? Vi skal lige teste, om armen den virker, om du har haft svaret. Kom. Ja. Hænger der en slatten arm ud. Nej. Nå. Er du klar? Så får den bare igen. Der kommer den første her. Lad os høre. Stiggo. Vi kører. Den er der. Hvad siger herr Robbel? Med? Står på en alpetop med Shubidua. Behøver vi overdommeren? Det er fuldstændig korrekt. 2 point. Det føres lige ned her. Husk nu at træde pedalerne. Og Claus danser på cyklen. Kvitte vidt bum bum er til titlen. Er det hele, du kan byde ind med? Hvad siger overdommeren? Det er desværre forkert. Den hedder Ulevisen med Flemming Værge. Ulevisen med Flemming Værge, det var en... Skal jeg point? Der er fut i fejr møget, når Sofie smider tøjet, springer op og åbner ballet med en go-go. Gå rundt med numsen bare, gå rundt med numsen bare, så er der nogen ude. Heller ikke på titlen. Så kan vi tænke på det. Ja, den er god. Og ikke Birte Tove. Nej. Hun var med i Sengekantsfilmen. Det er ikke for det. Hvem var det, Lene? Ketty Bøtger. Ketty Bøtger. Ej, det var tæt på. Fandme tæt på. Og vi får 1 point. Hun er rigtig god. Ja. Vi tager en til, du. Kom så! Meget op og på. Så tager vi cyklerne frem, trænger afsted, ud i det åbne land. Her vi tager cyklerne frem, så kom vi støvende med til den frie strand ved havets vand. 1 point. Vi går lige båt op her. Jeg er ked af at sige, du er sikkert glad for at høre det. Du bestod ikke. Så der er ikke flere lakridser på den her tur? Ikke flere lakridser på den her tur. Ja, du kan få et diplom, og du har flunket.